Nej, har du sat den ovenpå, hva'? Men du er så dygtig. Kan du sætte den tredje ovenpå os? Ja, den skal... Men du laver også en derhen. Den faldt ned. Ja, kan du sætte den ovenpå? Ja, den skal derop. Og så en til. Kan du sætte en til på? Ej, den var lige faldet. Ja, så er det også noget skidt del. Ja, så skal de have. Skal du ikke finde dig i, Theo. Ja, væk med det. Så kan de lære det. Ja.